Hej Christoffer, jeg vil lige gennemgå del 1 af teorien, altså redegørelsen for om 10 antest for uafhængighed og goodness of fish test, samt begreberne hypoteser, observerede værdier, forventede værdier, bidrag, teststørrelse, frihedsgrad, kritisk værdi, p-værdi og signifikans, grafisk kontrol og konklusion. 10 antest bruges til at undersøge, om der er uafhængighed med forskellige variabler, det er altså en uafhængighedstest. Det kan også bruges i en anden situation. Altså, her kalder vi det en GOF-test. Her tester man, om en observeret fordeling svarer til den forventede fordeling. Man tester altså en såkaldt stikprøve vil være repræsentativt. En hypotese er en påstand, vi har. Typisk har vi to hypoteser. Vi har H0, H1, men det har vi altid. H0 er det, der kaldes for nulhypotesen, og det vil sige, at der er uafhængighed af variablerne. For eksempel i en t-test. H1 er kendt som en alternativ hypotese, og det vil selvfølgelig sige, at der er afhængighed af variablerne, hvis vi siger, at vi accepterer dem. Og det kommer jeg videre ind på, det handler noget om, hvis man har en større p-værdi end kritisk værdi. Når det kommer til GOF-test, så har vi de samme. Her vil man bare sige, at H0 det betyder stikprøvesfordeling følger den forventede fordeling, og stikprøvesfordelingen følger ikke den forventede fordeling. Det vil så være den alternative hypotese. De observerede værdier er det tal, vi har i vores datasæt, og de hedder O, I, J, det er dem alle sammen, og ved en selve hedder U. E, I, J er det forventede værdier, er de værdier, vi finder i vores data, hvis nulhypotesen er sand. Altså er nulhypotesen sand, og vi går videre med testen for uafhængighed, jamen så er det de forventede værdier. Og dem sammenligner vi med de observerede værdier. Og det beregnes ved at sige EJ, det er rækkesum gange søjlesum, det er stikprøven. Altså rows divided gange times columns, divideret med hele stikprøvens størrelse. Alle de forventede værdier i en GOF-test, de skal være større end 5, fordi at ellers må vi ikke gå videre. Det skal bare lige siden om det. Teststørrelsen Q er det, man bruger til at afgøre, om det variabel, man undersøger, er uafhængig eller afhængig af hinanden. Bidragene er de enkelte led i formlen for teststørrelsen Q. Det kommer vi lige ind på senere, det kan vi lige se senere. Det er sådan set en af dem her, det vil så være den række 1, observeret værdi 1 minus forventet værdi 1, divideret med forventet værdi, hvis man siger det sådan. Og så vil det være et bidrag, og så vil der toerne være den anden bidrag. Her i, det er selvfølgelig række 1, række 2. R, det er selvfølgelig antallet af rækker, og J, det er kolonnenummer. C er så antallet af kolonner, og der har vi O i J, der har vi gennemgået det observerede antal i række, og i J, det er det forventede antal i række. Og det svarer altså til det her rækkeantal gange kolonnetal. Divideret med stikprøvestørrelse. Det er sådan, vi beregner det her. Formlen for teststørrelsen Q, den kan skrives som det her. Q er lige med sum af vores O i J, dette, minus dette, divideret med dette. Forventet observeret antal, minus forventet antal i anden, divideret med forventet antal. 10 anden fordelingen afhænger grafisk af antallet af frihedsgrader. Og det kan beregnes på følgende måde. Antallet af frihedsgrader er lige med antallet af rækker minus 1, gange antallet af kolonner minus 1. For en GOF-test er det lidt anderledes, der skal man kun antal kolonner minus 1. Og det sammenligner man så med signifikansniveauet. Man sammenligner derfor testers med enten den kritiske værdi eller p-værdien ved et valgt signifikansniveau. P er x i anden større end c er lige med signifikans. Den kritiske værdi C er en størrelse, som viser grænsen til at enten at forkaste eller acceptere nulhypotesen. Det vil sige, hvis vores p-værdien og signifikansniveau, p-værdi er sandsynligheden for at få et resultat, som det er observeret, hvis nulhypotesen er sand. Jo mindre p-værdien er, jo mindre sandsynligt er det H0 er sand. Signifikansniveau er den grænse, vi selv vælger, og det er ofte 5%. Hvis p er mindre end vores signifikansniveau, så forkaster vi H0. Hvis p er større eller lige med det er psykostoffer, det er derfor, det lige stopper en gang imellem. Hvis p er større eller lige med signifikans nu, så beholder vi
Beklager, jeg fik lige et hosteanfald. Ja, som sagt, så kritisk værdi det er størrelsen, så vi skal grænse den forkaste eller acceptere normalisering. Og det er egentlig ret nemt at lave en grafisk kontrol af, bare lige for at visualisere, hvordan det er. Den grå del vil være vores kritiske værdi, og den blå vil være teststoksen Q. Hvis den blå stiplede linje ligger over det her, altså ligger den over den accepterede værdi, så vil vi forkaste nulhypotesen. Hvis den ligger bag linjen, så forkaster vi ikke nulhypotesen. Så simpelthen den acceptable del, vi vil gøre, for vi kan sige, om vi er sikre eller ej. Det er altså den kritiske værdi. Hvis vi tager eksemplet på en GOV-test for en opgave her, så vil en indkøber købe sodavand til en butik, og der skal købes Coca-Cola, Max Kondi og Fanta. Indkøberen han har fået at vide, at efterspørgsel ved de tre sodavand, den følger fordelingen 50%, 30% og 20%. Indkøberen han bliver så i tvivl om det er korrekte efterspørgsel, så han laver en undersøgelse, hvor han spørger 50 tilfældige kunder i en butik, og svaret det bliver så 21, 12, 17. Og hvis vi laver en GOV-test for at undersøge, om stikprøven er restriktivt, altså om stikprøven følger det forventede fordeling af efterspørgsel, så starter vi lige med at finde vores to hypoteser, vores nulhypotese og vores alternative hypotese. Vores nulhypotese, den er sodavandens forventede efterspørgsel fordeling, og H1 altså sodavandens forventede efterspørgsel ikke den forventede fordeling. Der har vi opstillet den lige i vores OI og vores I. Coca-Cola, det er 21. Faktisk Kondi, der er 12, og Fanta, der er der 17. Og så beregner vi de observerede andele ud. Der får vi 42%, 24% og 34%. Og det tyder så allerede nu på, at det ikke er repræsentativt. Men vi kan lige beregne de forventede værdier. Hvis vi beregner de forventede værdier, så kan vi se, at vi siger 50, altså vores 50% her, gange, altså undskyld her, for det er måske aldrig med video for den. En GOV-test, der ser den sådan her ud. EI lige med n gange PI. P1, det vil så være vores første procent. 50%, 3%, 2%. 50%, 30%, 20%. Så vi gangede vores så ser vi antallet ganget vores forventede værdier. Altså 25%, 15. Så får vi så 25, 15 og 10. Det skulle så være vores forventede værdier. Og da alle de forventede værdier, de er større end 5, så kan vi gå videre. Det er fordi, vi spurgte 50 mennesker, og det er på den forventede værdi. Det er så sådan derude. Så altså 30% og sådan. Ja. Det er sådan, så kan vi så gå videre. Det er fordi, de ved ikke, hvis teori. Beregner så bidragene og tester os med finde en formel. Det ser sådan derud. Eller den er sådan ud, hvor der egentlig bare står samme, eller står ud. Det her, det er et bidrag, det er et led i vores formel. Og her der får vi bidrag på 0,64, bidrag faktisk koldt 0,60, og bidrag Fanta, det er 4,9. Hvis det så lægger de sammen, så får vi 6,14. Og så får vi bestemt tørstrækskud, skal vi bestemme en kritisk værdi. Og for at bestemme en kritisk værdi, skal vi beregne antal frihedsgrader df med følgende formel. dfk minus 1, kolonner minus 1, da vi har 3 kolonner, så er det minus 1, så er det 2. Og da fiskinalis er 5%, har vi en kritisk værdi på 5,99. C,14 er større end 5,99, altså Q er større end C, så vi forkaster nulhypotesen og accepterer H1. Konklusionen er, at prøven, der er taget, ikke følger den forventede efterspørgsel. Nu er jeg så heldig, at jeg får lov til at lave opgave 3 for os her i dag. Så vi starter lige med at op her. En virksomhed har følge produktionsomkostninger med forskellige antal styk. Bum, det er vores x-værdier, og y, det er vores omkostninger i 1000 kroner. Det er antal styk, det vil sige 23 styk, der har vi produktionsomkostninger på 1000. Virksomheden den ønsker at få hjælp til at lave en regressionsanalyse af oversnående data, så vi bedre kan forstå deres produktion. Og så skal vi bruge mindste kvadratsmetoden til at estimere en lineær regressionsmodel, der beskriver en lineær sammenhæng mellem antal styk og produktionsomkostninger. Så starter vi med at modellere datasættet med en lineær model, som altså selvfølgelig bare er y lige med ax plus b ved at bruge mindste kvadratsmetoden, og det er også kendt, altså y lige med ax b er det samme som fx lige med ax. Starter beregner a, og det gør med formlen her, som er x i gange y i minus x i gange y i, og så x i anden, og minus x i igen. Okay, så for at stå det simpelt, egentlig, så ser det sådan her ud. Vi ved, at det er 14, for vi har 14 datapunkter, og vi regner det enkelte sum for hver side. Hvad vil det sige? Det vil sige, at vi ganger 23 med 7, noget så vi det sammen med 25 gange 8, så videre, og så får vi vores x i. Og så vores x i
gange y på 5.227. Og så har vi xi, det er selvfølgelig bare at lægge alle xi-værdierne sammen, altså alle x-værdierne sammen, og så har vi yi, det er selvfølgelig bare at lægge alle y-værdierne sammen, og vores x i anden, det er selvfølgelig bare at putte alle vores x-værdier i anden, og så lægge dem sammen. Vi kan så indsætte vores værdier i formlen for a, så har vi jo selvfølgelig vores n, det er 14, vores xi, det er 5.227, minus vores 549, som vi får fra vores xi, gange 123, fra vores yi, divideret med 14 gange 23.081, hvilket er vores x i anden, minus 549 i anden, som er dette her oppe. Og så får vi a i lige med 0,26, altså vi får en hældning på 0,26. B, der har vi allerede ved alle værdierne, så det indsætter vi bare i formlen. Bum. Så får vi minus 14, 10, og hvis jeg lige skal forklare det lidt, så er det y minus a, altså vores hældning, der er der, bum. Det vil sige, at den bedste skæring med y-aksen for den bedste rette linje er b minus 1,75. Det vil sige, at vores bedste lineære model til dagsættet, det er y lige med 0,26x minus 1,141. Det kan vi så kontrollere ved at definere alle de her værdier her, og så lave en lineær regressionsmodel i Maple, hvor vi får en forklaringsgrad på 0,67, hvilket som sådan den ene, som har været rimelig dårligt, og en y-værdi, altså en hældning på 52, og en b-værdi på minus 14. Så vi kan se, at de tal, vi har fået her, de er rigtige. Og så beregner resultaterne, så gør vi det ved hjælp af EI, altså vores resultat 1, i lige med vores første værdi minus parentes hældningen gange vores første x-værdi plus b. Altså vi får, det vil så være 7 minus 23, altså vores hældning er her, og vores 7 minus parentes vores hældning gange vores første x-værdi plus vores b-værdi, og så får vi totalerne her. Det som lige går igennem, fordi matematikken er rigtig, vi kan se det her med en kontrol, hvor vi skriver den rigtigt. Det skal være en standardfejl, og standardfejl beregnes med denne formel, der hedder det her. Og så er det egentlig, hvad vi beregner summen for sig selv. Det er bare vores residualer i anden lagt sammen. Og så får vi simpelthen, altså her, det. Så får vi simpelthen 51,28. Hvis vi indsætter værdierne i formlen for standardfejlen, og så får vi simpelthen følgende 14 minus 2, altså vores antal datasæt minus 2, 4,2. Det vil sige, at standardfejlen er 4,27. Så skal vi beregne standardafvigelsen ved at tage kvadraterne af standardfejlene, og de giver 2,06. Det vil sige, at standardafvigelsen er 2,06. Hvis vi bare tager en kontrol af det, så kan vi se, at 2,06, det passer med vores beregning. Så beregne korrelationskoefficienten og determinationskoefficienten og fortolkning. Det beregnes med formlen her. Xy, de tal, der har vi allerede for tidligere. Vi har vores xi besøg y, x i anden, og så mangler vi selvfølgelig bare vores y i anden. Som sagt, så mangler vi har det her. Det beregner vi simpelthen bare ved at sætte alle y-værdierne i anden, og det giver 1237. Og det skal vi indsætte værdierne i formlen og beregne korrelationskoefficienten R. Så får vi 0,8. Det vil sige, at R er lige med 0,82. Og hvis vi så sætter det i kvadrat, så får vi 0,67, og da 0,67 er mindre end 0,95, vil sige, at lineær regression er dårlig, da en god forklaringsgrad vil være på 0,95. Det er kontrolleret ved at lave den, så består igen, som jeg gav tidligere, det er 0,67, det er dårligere. Nu skal man kontrollere hver opgave, bum, det kan vi se, det er ikke rigtigt. Der kan vi se, at vores A, det er rigtigt, vores B, det er rigtigt, vores C, det er rigtigt. Nu skal jeg lave en resultatplot. Det er jo sådan her. Hvis vi bare plotter den i Maple, så kan vi umiddelbart lige se, at de forskellige prikker, de ligger hister her over x-aksen, og der er egentlig ikke nogen, jeg synes det er meget tilfældigt, og det kan tyde på, at den godt kan være god, fordi der godt kan være en lineær sammenhæng mellem x-værdierne og y-værdierne. Og skal jeg bruge den lineære regressionsmodel til at beregne de forventede produktionsomkostninger,
på 65 stykker, og det er simpelthen bare at sætte det ind på x plads. Og så får vi simpelthen det, der hedder det der regnestykke her, 0,26002 gange 65 minus 1,4108, som giver 15,49. Hvis vi får det produktionsomkostning på 65 stykker, er cirka 15.500. Tak for det, Stoffer. Det blev ikke så godt den her gang, men vi har haft noget sygdom, og vi har virkelig været der, når det kom til de her ritualerne, så det var generelt lidt svært på det punkt. Så det er jeg ked af. Godt så. Så vil jeg lige fortsætte på de andre noter her. Start med at redegøre for regressionsanalyse for lineære regressionsmodeller. Yes. En lineær regressionsmodel den bruges til at undersøge sammenhængen mellem de her variabler her. Og det gør vi så for at finde den linje i en lineær funktion, som bedst viser sammenhængen mellem x og y, som ligger sig bedst i et koordinatsystem med de givne punkter. Yes. Så har vi den her metode, vi kan bruge til at finde den bedste rette linje. Det hedder mindstekvadratsmetoden til estimation af den bedste rette linje. Ja. Og der bruger vi den her mindstekvadraters metode, som vi kan se lige her. Og så har vi så et eksempel her med de her data. X minus 1,2, 1,1, 1,6, 3,6, 4,3, y er 1,8, 1,4, 2,9, 3,4, 4,9. Og så har vi så opdelt dem i x1, x2, x3, x4, x5 og y1, y2 osv. Og så har vi så et n af lige med 5, hvor vi har 5 datapunkter her. 5 x'er og 5 y'er. Og så det vi så gør, det er, at vi går op i den her. Vi starter med at beregne alle, alle de her summer enkeltvis først, fordi så er det nemmere. Så får vi de forskellige tal her, som vi indsætter i formlen fra A. Og det er så på den her måde, man bestemmer den bedste lineære funktion af y er lige med ax plus b. Det sætter vi så ind her, og så får vi et a af 0,54. Altså kvælningskoefficienten af a er lige med 0,54. Og så kan vi så derefter beregne b med den her formel. Vi kender værdierne fra før, så vi indsætter dem bare igen her, så bliver b til 1,864, som altså en skærer i 1,865 runder vi op til. Det vil så sige, at vores lineære funktion, den bedste vi har med de datasæt, vi har givet længere op, det bliver til y med 0,64 gange x plus 1,865. Yes, og så kan man så vælge at bruge Maple til lige at tjekke efter. Det passer meget godt med det, vi fik. Ja. Så har vi så residualer. Et residual, det er forskellen mellem den observerede værdi og den forventede værdi. Residualerne, det er det, der bliver brugt til at vurdere, hvordan den lineære model den er. Altså hvis modellen er god, så skal residualerne ligge tilfældigt. Altså uden noget systematisk mønster, der ligner noget computerværk. Så det vi så gør, det er, at vi genbruger tallene, vi fik lige før. Og så bruger vi den her formel her. Og så regner vi det ud ved at indsætte tallene. Og det kan man så bruge til at tjekke igennem. Dem skal vi så også bruge længere nede. Ja. Så har vi standardfejl og standardafvigelse. Standardfejl, det er så et mål for, hvordan usikkerheden er på sådan en stikprøve. Gennemsnittet er. Altså standardfejlen, den viser, hvor meget den estimerede linje kan svinge, hvis vi tog en ny stikprøve. Ja. Det beregner vi så med den her formel. Og så starter vi igen med at beregne summen for sig selv. Det er op til at starte med, inden vi går ned og dividerer med n-2. Det bliver så til 2,166. Indsætter vi det, og så ender det med, at standardfejlen er 0,722. Standardafvigelsen fortæller, hvor meget dataen i gennemsnit afviger fra regressionslinjen.
Den måler spredningen af residualerne. Og det gør vi så ved at tage kvadratroden af standardfejlen, som vi lige har fået heroppe. Og det bliver så til 0,85 cirka. Ja, så har vi så korrelationskoefficienten og disseminationskoefficienten, og så plus residualplot. Ja, hvis der er korrelation mellem to variabler, betyder at den ene variabel, det ændrer sig. Så giver det en forudsigelig ændring i den anden variabel også. Altså, den måler, hvor stærk den her sammenhæng mellem x og y er. Og det kan man så beregne ved hjælp af den her formel her. Og vi har så allerede flere af summerne og beregnet tidligere, så dem går vi ind og genbruger. Men vi starter med at regne den her ud ved hjælp af den her formel her. Og så indsætter vi vores tal. Det vil sige, at vi får en R på 0,5, og det er faktisk meget godt. Det er nogenlunde tæt på de der 100. Og så går vi så efter at finde en R2 nu. Også en kaldt decimerationskoefficienten eller forklaringsgraden, altså, som så viser, hvor akkurat regressionen den er. Den skal helst, altså det allerbedste vil være, hvis den ligger omkring de der 95, så den er rigtig god. Men det kan så også være okay, hvis vi kommer længere ned, men 95 går vi efter. Det kan vi regne ved bare at sige det her tal, vi har fået her, og så sætte det i anden. Det bliver så til 0,71 eller 0,72. Altså det betyder så, at det vi har regnet ud her, at den er ikke så god. Den er ikke så god. Det er okay. Vi kan se, der er en sammenhæng. Men så den skulle helst være bedre. Yes. Så har vi så residualplottet, hvor vi så igen kan se, om der er systematiske afvigelser i det her datasæt her. Det her residualplot, det viser, at det ligger tilfældigt omkring 0 uden systematisk mønstre, f.eks. hvor den snurrer rundt her, eller noget lignende. Så ligger den inden for en standardafvigelse, eller inden for to. Yes, så betyder det, at den er passende. Vi behøver ikke lave en anden model. Altså her igen, nu vil jeg så gennemgå opgave 1, og så bagefter opgave 2. Opgave 1, her har vi skat, der kontrollerer indførelse af antallet af øl ved den tyske landegrænse. Og der er så blevet sat en opdeling af bopæl. Se på en opdeling af bopæl, om det er over 50 km fra grænsen og under 50 km fra grænsen. Samt hvor mange rammer øl, der er blevet solgt. Yes. Ja. Undersøg om der er afhængighed eller uafhængighed mellem afstanden til grænser og antallet af rammer øl, der købes. Så har jeg opsat en H0 her, som hedder, der er uafhængighed mellem afstanden til grænsen og antallet af rammer øl, der købes. Og en H1, der er afhængighed mellem afstanden til grænsen og antallet af rammer øl, der købes. Så har vi de observerede værdier. Det vi så gør, vores observerede værdier herfra, det vi så gør som det første, det er, at vi tager de forventede værdier. Og det kan vi gøre gennem summen fra de forskellige rækker. De forventede værdier i hvad det her. Og den her formel, vi efterfølgende bruger. Så har jeg så valgt at opsætte et nyt skema her, lige at få gjort det lidt simplere at se, lidt nemmere at kigge på, hvor vi kan se summen af f.eks. R1, R2, C1, C2, C3. Som så bliver til 45, 18, 30, 20, 13, som giver 63, 63 i alt. Ja, godt. Det vil altså sige, at de forventede værdier i tabellen, de kan beregnes hver især. Først som enkelte bidrag her, har jeg valgt at gøre, så bagefter så vil vi så lægge dem sammen. Ja, nej, det er ikke det, vi gør nu. Ja, glem det. Det er her, når vi lægger det sammen. Yes. Det der så er i det her, der er et lille problem. Det er, at en af de forventede værdier, nemlig den her, den ligger under 5,
Så derfor så betingelserne for at anvende den her key i anden test, den er ikke opfyldt. Det kan derfor blive usikkert, det her resultat vi får. Men jeg vælger alligevel at fortsætte med at lave opgaven. Når vi nu lige kigger på, at det kun er en enkelt af de her forventede værdier, der er under 5, og at den observerede værdi allerede i forvejen er et stykke under 5, så fortsætter den. Godt. Og så har vi teststørrelsen Q, den er defineret ved den her formel her, som vi ser det her. Vi starter med at enkeltvis regne alle bidragene, og så bagefter lægger vi det sammen til en teststørrelse Q på 0,65 cirka. Antallet af frihedsgrader, det beregnes ved at sige antallet af rækker minus 1 gange antallet af kolonner minus 1. Og så får vi 2 frihedsgrader. Vi har nu en frihedsgrad på 2, og vi forventer, at der er et signifikansniveau på 5%, for vi har ikke fået andet at vide. Og det betyder, at vi kan aflæse den kritiske værdi til at være 5,99. Vi har så vores teststørrelse Q tidligere. Den er så lavere end den kritiske værdi, vi har på 5,99. Derfor så forkaster vi ikke nulhypotesen, og vi har derfor ikke evidens for afhængighed. Yes. Opgave 2. Her har vi nedenfor angivet en tabel over 3 kategorier af salg af en bestemt vare. Yes. Vi har en kategori 1 med 30 salg, kategori 2 med 25 salg og kategori 3 med 20 salg, og det er så vores observerede tal her. Det er så det, der er en forventning om. Der er en forventning om, at salget følger fordelingen 20%, 40%, 40%. Derfor vælger vi så at lave en goodness of fit test for at undersøge, om det her salg her, det følger den forventede fordeling. Og så har vi en H0, der hedder stikpoints fordeling af salg følger den forventede fordeling, så at det her det er korrekt. Og en H1, der siger stikpoints fordeling af salg følger ikke den forventede fordeling. Og derfor så undersøger vi, hvordan de observerede andele ser ud. Vi har observeret 75 salg i alt af den bestemte vare her i de 3 forskellige kategorier. Og det vil altså sige, at den første kategori 1, det er 30 ud af 75, det svarer til. Der er observeret 40% salg i kategori 33% salg i kategori 2 og 26,66% salg i kategori 3. Og det vil altså sige, at den observerede andel for kategori 1 er, som vi lige gennemgik, 0,4, 0,33 og 0,26. 666 osv. Og så hvis vi så sammenligner den her observerede fordeling, vi lige har fået med den forventede fordeling af salg, som vi fik heroppe, så tyder det umiddelbart på, at den her observerede fordeling, den forventede, at det ikke er repræsentativt, og at H0 muligvis skal forkastes. Men vi kigger videre og se, om vi finder frem til noget andet. Så vi beregner nu de forventede værdier med følgende formel. E i er lige med n gange p i. Det vil altså sige, at vi har n som er 75 tidligere også. Så har vi de forventede værdier, som de har givet os her. 20%, 40%, 40%. Ja, som vi så bare lige sætter op her, for det bliver lidt nemmere. Og så kan vi så indsætte de her forskellige værdier i vores forventede værdier formel. Det bliver altså til 15 salg i kategori 1, der er det forventede, 30 salg i kategori 2, der er det forventede, og 30 salg i kategori 3, der er det forventede. Og alle forventede værdier, de er så større end 5 i det her tilfælde. Derfor skal vi lige op. Yes, så beregner vi bidragene af teststørrelsen Q med den her formel her. Starter med enkeltvis at regne bidragene. Det bliver i kategori 1 til 15, i kategori 2 til 0,83, 3, og kategori 3 til 3,3333. Og så bliver det i alt til 19,166. Så beregner vi så frihedsgraderne. Det bliver til frihedsgrader på 2. Og vi har et signifikansen på 5% og 2 frihedsgrader. Så bliver den kritiske værdi til 5,99. Derfor skal vi lave den konklusion ved at sammenligne teststørrelsen Q, som vi lige har fået heroppe,
med den kritiske værdi C på 5,99. Q det er langt større end C, og når Q er større end C, altså vores teststørrelse er større end vores kritiske værdi, så kaster vi 0 og accepterer vi 1. Det vil altså sige, at stikprøvens fordeling af salg inden for de forskellige kategorier ikke følger den forventede fordeling. Dermed er stikprøven altså ikke repræsentativ. Det her det passer ikke. Yes.